var en, der havde skudt. Så vi jeg gå over og se, om hvad fanden der var sket med hunden. Fordi han smed jo vågnet derind. Bag sin bil. Der stod en bunke mennesker lige pludselig. Så siger jeg, vi skal nok lade være med at gå rundt, og før politiet har været her. Fordi vi skal ikke gå rundt og ødelægge spor. Og der lå nu tabt en dims her. Jeg ved ikke, om det var nogen rejer eller en pung eller et eller andet. Så det så ud, som om hun var ved at flygte. Der gik nogle sekunder imellem skuddene. Men ikke ret lang tid, så han har aldrig været der hurtigt om at lave det der igen. Men jeg mener, det har været en tomgun. Og så var det, jeg så, at han smed den der ind bag i vognen. Og gik ind og satte sig ind i bilen og kørte afsted igen.